Jeg vil nu vise, hvordan du kan finde hældningskoefficienten ud for 2 punkter i et koordinatsystem. Det her er formlen på en lineær funktion. Jeg skal så finde hældningskoefficienten, som er ax her. For at finde det skal jeg bruge hældningsformlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Jeg har så lavet et eksempel her med skæringspunkterne 2,4 og 8,6. Her der har vi så y1, y2 og x1 og x2. Jeg starter så med at placere mit y2, som er 8 her, og minuser det med mit y1, som er 2 her. Det bliver så 6. Så tager jeg så mit x2, som er 6, og minuser det med mit x1, som er 4, som giver 2. Herefter så dividerer jeg så tallene 6 og 2, hvilket giver 3x. Altså er mit hældningskoefficient 3x.